Velkommen til Soul Drops. Vi oplever os selv indefra, og det er en erkendelse, der virkelig overraskede mig, da jeg opdagede det. Jeg havde aldrig tænkt over, at jeg oplever mig selv anderledes, end andre oplever mig, eller sådan er det i hvert fald nogle gange, og det lyder måske indlysende, men for mig var det faktisk en øjenåbner. For jeg oplever mig selv indefra. Jeg ved, hvad mine intentioner er. Jeg ved, hvorfor jeg sagde det, jeg sagde. Jeg ved, hvad der sker inde i mig, inden jeg udtrykker mig eller viser noget. Jeg ved måske, at jeg var træt eller usikker. Jeg ved måske, at jeg mente det godt. Så der er noget, jeg har adgang til, som andre ikke har adgang til. Og de oplever mig udefra. De lytter til mine ord, og de oplever mine handlinger og mit ansigtsudtryk og min stemme. Og det giver de en mening. Men de kan ikke se alt det, der foregår inde i mig. Og jeg kan heller ikke se deres. Og måske er det derfor, at vi så let misforstår hinanden. Så vi tror, at andre ser den samme historie, som vi selv gør. Eller har den samme oplevelse, som vi selv har. Men de ser kun et lille udsnit. Og den erkendelse har gjort mig meget nysgerrig, meget mere nysgerrig, og mindre hurtig til at dømme. Og også meget mere opmærksom på, hvad jeg sender ud, men også at jeg bærer på noget, som andre ikke kan se. Og det gælder også dig. Så det vigtigste er måske ikke at blive fuldt ud forstået. Det kan vi næppe, men at vi er opmærksomme på at huske, at vi alle sammen går igennem livet med en inderside, som vi kun selv har adgang til. Og det betyder også, at den dybeste forståelse i virkeligheden måske først er til stede, når vi husker, at vi aldrig ser hele historien. Og jeg husker, at jeg engang blev opmærksom på eller hørte, at vi vurderer andre på deres handlinger og os selv på vores intentioner. Så hvad sker der på din inderside, som de andre måske ikke har adgang til? Eller omvendt?